Nej, det gør jeg ikke. Jo. Når computeren starter, får vi nogle valgmuligheder. Og vi skal til setup, så vi trykker F2. Så kommer vi ind til setupen her. Til BIOS setup. Og så trykker vi hen til der, hvor der står boot. Og så skal vi sørge for, at CD, DVD, tingen er den første. Og så SATA, som er harddisken, er nummer 2. Og så plejer der at være 2 andre, som er USB. Hvis de er der, klikker man på Enter, og så går du ned og trykker Disable, og så Enter, så sletter den dem. Og når du har gjort det, trykker man F10, og så OK, Enter, og så gemmer den det hele. Og starter forfra. Yes. Hvordan man installerer Windows 8. Man starter med at putte CD'en i diskdrevet, og så popper den her op på skærmen, og der skal man starte med, hvad for noget sprog, der skal installeres. Og der har vi så sat den til, at den skal være på dansk. Og så skal vi sætte klokkeslæt og valutaformat, og det er også dansk. Og så tastatursprog som dansk. Og så trykker man så på næste, og så installerer den. Tryk installere. Og nu installerer den så. Og så kommer der så nogle licensbetingelser frem. Så læser man dem. Og når man har læst dem, så trykker man jeg accepterer. Og så næste. Så hvilken installationsfortype man foretrækker. Om det skal være opgradering, hvor den installerer Windows og bevarer filer og indstillinger og programmer. Eller om den skal være brugerdefineret, hvor den kun installerer Windows. Men vi tager den øverste. Det gør vi ikke. Vi tager den nederste. Fordi det er den bedste. Vi tager den nederste. Og så kommer det her frem. Og så trykker vi på næste. Og nu kopierer den så filerne. Det kan tage lidt tid. Det gjorde det så ikke. Jo, nu tager det lidt tid igen. Og det var en. Og nu, efter at den har fået installeret tingene, så genstarter computeren lige. Og så det skal man bare lade den gøre. Nu starter den op med Windows 8. Enhederne klargøres. Og nu genstarter den computeren. Den genstarter. Det tager lidt tid at installere, men det bliver skide godt i sidste ende. Det gør du på den tidspunkt. Efter at computeren den har genstartet et par gange måske, så kommer der frem med personlig tilpasning, hvor vi først skal vælge en farve til baggrunden. Den har vi valgt, den skulle være lyserød.
Så skal vi give computeren et navn. Og vi har valgt at kalde den for Bobo. Og du kan vælge hvilket som helst navn. Og så farven, den kan du skifte senere hen. Det kan du selv bestemme. Og så trykker vi næste. Og så kommer der noget, om man vil bruge hurtig konfiguration eller tilpasning. Og vi trykker på hurtig konfiguration, fordi at, det er det bedste. Og så skal vi logge ind på computeren. Og så skal den have et brugernavn. Og vi kalder den for... Vi kalder den for Børge. Med. Og adgangskoden. Den bliver 1, 2, 3, 4. Og det skal vi så skrive igen. 1, 2, 3, 4. Og så et adgangskode tip. Der skriver vi tal. Og så går vi så ned og klikker på udfør. Og så gemmer den så de indstillinger, vi har lavet. Den siger hej. Der kommer lidt reklamer. Kommer frem nu. Og nu er vi så kommet frem på vores startside, hvor vi har alle de forskellige ting liggende hos apps. Og nu går vi så ind i skrivebord-appen, som ligger dernede. Der klikker vi, så kommer vi ind på vores skrivebord, ligesom det er på en normal computer. Som er en Windows computer. Når vi er inde på en app for at komme tilbage til startsiden, så skal man ned og trykke på Windows-tasten hernede. Så kommer vi tilbage. Når vi har installeret Windows 8, er det vigtigt, at man husker at tage CD'en ud af diskdreven, ellers så begynder den igen og vil installere det hele, når det er, vi starter computeren igen.